Der er efterhånden meget debat om kloning. Det har der været lige siden man klonede for Dolly i 1997. Men kan man tillade sig at klone mennesket i væsen? Er det etisk korrekt at klone? For at få svar på disse spørgsmål har vi de to herrer med. Jan Hummer fra Etiske Råd og Ian Dyrholm, der forsker inden for kloning. God eftermiddag. Velkommen til dig, Jan. Du er her i dag for at fortælle os, hvorfor du er imod kloning, og hvorfor det er forkert at klone mennesker. Og du, Ian, er her i dag for at fortælle os, hvorfor kloning er godt, og hvorfor vi burde ændre loven om kloning. Lad os starte med dig, Ian. Du forsker jo inden for kloning. Hvad mener du egentlig om kloning? Ja, altså kloning, det er en vidunderlig ting. Prøv at tænke på alle de muligheder, man har inden for kloning. Bare her for et par år siden fandt man jo en nedfra så meget ud, og her fik man sådan noget DNA, som ikke var helt beskadigt. Snart, eller måske om et par år, så kunne man kunne klone mammuten, og det er jo et fantastisk fund. Men der skal bare ordnes nogle små ting. Det kunne virkelig være enestående, hvis man kunne få en uddød race til at genopstå. Det er bare så fantastisk at tænke på, altså, ja. Men hvad så med mennesker? Er det så ikke forkert? Jo, jeg føler lidt, at menneskekloning kom til at få en kæmpe betydning en dag. Altså, det startede jo fuldstændig voldsom debat, da man viste, at klonet får Dolly frem. Altså, en debat, som jeg føler, burde have været der. Kloning, det bliver altså det næste helt store. Jan, så går vi videre til dig. Hvad er dine holdninger til kloning? Ian, han siger jo, at kloning bliver det helt store. Det forstår jeg ikke helt. Det er jo der er en rigtig god grund til, at menneskekloning er forbudt her i Danmark. Faktisk er dyrekloning jo også forbudt. Hvis det ikke er til medicinske formål, men til forskning. Man kan risikere at skabe menneskekloner, der er defekte, som der desuden er en hæftig debat om. Nogle mener også, at man kan fryse kloner ned, men ser man så ikke kloner som en genstand eller et objekt, kan klonen få et dårligt liv vel? Vi holder lige en pause og stiller over til vores ekspert, Carsten. Der vil vi fortælle, hvad kloning er. Jamen, så vil jeg fortrøje, at jeg vil fortælle jer lidt om, hvad kloning er. Og tit så synes man jo, at kloning er sådan noget mærkeligt kunstigt noget, men i virkeligheden så er det noget, også noget ganske naturligt noget. De her to kartofler, det er fra samme pose, og det er samme slags kartofler. Og de er egentlig kloner. Når sådan en kartoffel den vokser op og sætter knolde ud, så de her små knolde, som kan blive til nye kartofler, det er faktisk kloner. Så det er naturens egen kloning. Og I kender sikkert også nogen, der er enæggede tvillinger. Det er også en helt naturlig kloning. Men det man tænker på, det er jo, at man kan jo godt tage sådan en kartoffel her og brække den i små stykker. Og nu er det jo lige pludselig en kunstig kloning, jeg har lavet. Hvis jeg får de her tre spirer til at vokse, det kunne jeg egentlig sagtens få. Fordi så har jeg lavet en kunstig kloning. Ikke noget bioteknologi endnu, men den er trods alt kunstig. Det man så tænker på, det er, jamen kan man så klone alting? Ja, det kan man jo i princippet, fordi informationen ligger jo i DNA. Og alle celler har alt DNA fra en organisme. Så i min tå, i hårrødderne, i midt i kroppen, der sidder det samme DNA. Alt mit DNA sidder i hver eneste celle, der sidder rundt omkring i kroppen. Så på den måde er der en mulighed for at tage en celle og så klone den. Tusind tak, fordi du var med, Carsten. Hvad siger I til det med her med, at man måske kan klone alting? Det er præcis det, jeg tænkte dengang, at folk fandt ud af, at Dolly blev klonet. Det var det første klonet dyr, og folk så jo Dolly. Og der tænkte man, at hvis man kan det for dyr, så er der også mulighed for, at menneskekloning i dag kan ske. Må jeg afbryde sig lige her? Jeg er enig i, at folk bliver bekymret, når det første klonet dyr bliver aflevet på grund af sygdom. Men når vi er nået så langt inden for kloning, at vi sagt skal prøve at klone til menneske, der er en masse muligheder, hvis man begynder på menneskekloning. Man kunne for eksempel klone verdens luftemand. Ja, men hvad synes du, hvis folk udnytter den idé? Hvor mange kerneceller fra verdens stærkeste mand, tror du ikke, at der... Eller for eksempel den hurtigste mand, tror du ikke, at den vil blive solgt på det sorte marked? Måske vil terrorister udnytte den her chance. Jeg kan sagtens se idéen med at klone det bedste. Men jeg tror altså, at det kan gøre mere skade end gavn. Okay, Jan. Hvorfor er det etisk forkert at klone?
Vi bliver nødt til at skelne mellem kloning af dyr og kloning af mennesker. Kloning af mennesker mener jeg er etisk forkert. På samme tid leger man Gud, men vi piller ved selv forståelsen af, hvad det vil sige at være menneske. Kloning af dyr er jeg måske lidt mere åben til. Forstår du det? Jeg synes stadig, det er forkert, men man kan jo lade dyr komme til verden på en mere naturlig måde. For troede dyrearter kunne kloning være en løsning. Det synes jeg for eksempel, det er i orden. Der synes jeg for eksempel, at det er i orden at prøve kloning. Hos menneskekloning kan det jo ske flere fejl, før man lykkedes. Og flere hundrede menneskers liv på tabt. Men altså, man kan jo ikke rigtig sige, at der er mennesker endnu. Jeg mener, at når man mislykkes med kloning, og fosteret ikke bliver til noget, så føler jeg sådan, at fosteret stadig er i alt for tidlig stadie, hvor man ikke kan betegne det som et menneskeliv. Men man kan lige ikke være sikker på, hvad der kan ske, hvis man bruger den her kloningsteknologi på mennesker. Jeg synes, at man burde få mere styr på det, før man begynder på noget, man ikke rigtig kender til. Det var så det. Tak fordi I gad at komme. Det var alt, vi havde for i dag. Tak fordi I så med.